jeg kan godt lide sådan en Playstation. Nå, det er rigtig en play. Det er mega sjovt. Det er altså bare mega sjovt. Hej, jeg vil gerne lære jer at spille Pokémon. Men først skal vi ind og have noget god gammelsmadsmælk. Med rigtig meget klunker i og rigtig meget bær. Jeg har aldrig nogensinde før set så lækkert til. Men ved du hvad, jeg gider ikke høre på din krop. Nej, det gider jeg simpelthen ikke. Men vi må ikke gå endnu, for jeg skal først lige hjælpe med Amazon-brud. Men nu går vi. Ja, hej. Så skal vi have det gamle mælk. Jeg har faktisk også bærmet i det, hvis I vil vide det. Ja, hvor var det nu? Ja, hvor var det? Nu skal vi lige finde det. Hey, hvad siger du? Hvad klør du på, hva'? Skal vi slås? Er det du vil? Nå. Hey, nu skal jeg vise jer, hvordan man skal bruge noget udstyr, hvis man skal bolle. Først bruger jeg et par kodomer. En ting til at binde helt med, og så et par kodomer mere. Og en dildo. Og så en dildo-holder. Ja, så lad os gå i gang. Først skal vi lige have pudset mine klukker. Du kan se det toilet i papir i baggrunden. Det skal vi bruge. Ja, det skal vi. Hej mor, jeg kommer. Så kan du pudse mine klunker. Fint nok. Hej hej. Vi ses. Fuck, jeg sked, mand. Det er fandme dejligt, og nu kommer sådan en grim mand bag mig. Det ved jeg godt, men jeg vil prøve at snyde ham, ikke godt. Han kan ikke høre, hvad jeg siger, fordi han er også døv. Ja, det er han. Ja, vi ses. Hej hej. Nå, men hvad hedder du? Farvel. Han har sådan en lille dealer. Jeg ved godt, han siger, at han har en lille dealer, men det har jeg ikke. Det er ham, der har en lille dealer. Du kan godt glemme det, du kan. Men prøv at se min Yu-Gi-Oh! De er level 100 alle sammen. Lad os tjekke dem ud. Nå, nu er vi kommet hjem til mig. Nu skal vi lige tjekke dem ud. Men først skal jeg lige have pudset mine klunker endnu en gang. Prøv at se den lækre dame bag mig. Ja, er hun ikke lækker? Jeg skulle også godt lide hende første gang, jeg så hende. Men nu, lad os se noget fjernsyn. Nej, jeg har ikke lyst til at se fjernsyn. Nå, vi skal kigge på computeren. Eller, nej, jeg har faktisk ikke lyst til at kigge på computeren. Nå, lad os nu... Ja, hvad skal vi lave? Det må du bestemme. Nå, okay. Nå, vil du slås, hva'? Vil du slås, din motherfucking bitch? I'm gonna kill you. You asshole.